Din task! Lad mig gætte, du var stank, Bacardi. Ja, selvfølgelig. Hvem tror du, jeg er? Nå, men altså, han vil i hvert fald ikke lade være med at ringe til mig. Det er pisseirriterende. Line! Det er fordi, jeg venter på en anden side totalt belast. Lad mig gætte, du var stank, Bacardi. Selvfølgelig. Hvem tror du, jeg er? Shit, nu glemte jeg at fjerne kameraet. Det var det. Ja, klar. Du gav ham dine nøgler. Hey, nu! Ja, du gav ham din... Du gav ham din nummer. Jeg gav ham min også. Nå, det er Han havde ikke nogen selv, så du gav ham din. Helge bajser. Jeg skal op og lege med lunch. Nå, hvad er det ikke det, jeg hedder? Det var noget lort. Kør. Det var noget fumleri. Skulle jeg ikke ralle alt muligt? Jo. Smile to the camera, bitch. Det var jeg skulle sige. Line! Brain freeze! Igen. Damn, I get on the left turn! Nam. Nu kommer flyveskibben. Du kommer flyveskiden! Nom. Det giver en sætning, altså. Tag en stor slurk. For helvede. Nu hører du kraftedme efter, Jonas, din fede hat. Jeg gider ikke snakke med dig, jeg gider ikke se på dit... Nu hører du kraftigt efter, Jonas, din fede hat. Når jeg engang kan huske, hvad det er, jeg vil sige til dig. En. Go! Så nogen, der kender en... Nogle kunder, der kender. Så nogen, der kender... Det er dig, der står og skider. Nej, det var ikke mig. Det er mig. Go. Fuck. Go, fuck. Ikke godt. Jeg fatter bare ikke, hvor fanden Laursberg er. Smagepisser eller ej? Han kan fandme godt selv bære i. En gang til. Fatter jeg ikke. Ej, min maske! 3, 2, 1, løb! Fuck you! It's a prank! Kom alle sammen og giv mig en krammer, mand! Krammer på Bjarke! Ja, drengen! Øjeblik! Kom og hop lige! This is what happens. Det er godt. det er dejligt. Nu vil jeg op herfra. Jeg har ligget hernede i en halv time. Med tæppe på.